rigtigt. Hvis jeg nu lader den stå i gear, tror jeg så ikke, det giver det mere plads. Jo, vi gør det. Nu er den her nødt til at varme lidt op, jo. For sådan en Ferrari-motor med 12 cylinder og 24 ventiler, og jeg skal komme efter dig. Og 12 karburatorer der. Når der nu kommer en op ad her, så er du klar til at tage billedet, ikke? Er du klar?